Yes, det er Ore MTB-kursus U31 2012. Samtlige kursister har lovet mig, at vi kører ned her. Vi har Lotte først. Fin stil der. Godt, Morten. Hvis I har overskud, så vinker I lige til kameraet hernede. Yes, sådan der, Troels. Yes, kom næste. Nino Fernandes. Woo! Så har vi Rune, den frygtløse. Go, Rune! Og så Christian, så slipper du. Yes. Ja! Sådan. Kom så med det. God fart. Så slipper du. Så har vi Bodil. Øj, der er kameraen over på. Ui, Bodil har ellers gjort det. Hvor sej er I? Yes, godt gået.